twistefest. Ja, det skal være klar til at tweete. Det kan være lidt problemer med teksten, men send et tweet, og så ser vi, at det går igennem. Hvad skal man tweete? Man skal tweete ordet tvølstafet. T-W-L-S-T-A-F-E-T. Nej, omvendt, ellers nej. Nej, det kan vi godt sidste år også. Det kommer ikke. Man går ud fra, at det er clean. Nå. Vi går ned, så stiller I jeres øl på en række. I skal lige med jer. I tager jeres øl, så stiller I den dernede. Og så laver I en linje hernede. Altså, de gøjner med øl i hånden. Når jeg siger nu, så løber I ned. Spiller jeres øl 10 gange rundt om øl. Så tager I jeres telefon, og så tweeter I tvølstafet. Hashtag. Kan vi bare lave tvølstafet? Ja, men så skal du ind og stave. Det er noget lort. Men så tweeter man tvølstafet, og når man har tweetet tvølstafet, så løber man tilbage, og den, der kommer først i mål og vundet. Der er både dem, der kan tweete, og dem, der ikke kan. Den er lidt todelt. Så der er en vinder med dem, der kan tweete, og dem, der ikke kan. Dem, der ikke kan, de kan skrive en sms med tvølstafet. Ja, eller okay. Okay.